Hej og velkommen til Bøsser, Jack og Ryan. Men før vi lige starter, skal Jack lige fortælle noget. Din kanal, I skal gå ind på. Spiller. Det er en kanal, der hedder Morten Mønster. Den synes jeg, I skal tjekke ud. Han laver Morten, han laver sjov ved, han laver Bubi og Morten. Den er mega sjov. Og den gang Gud tale, den er også meget sjov. Så hvis der er nogen, der ser Morten Mønster, og dem, der subscriber ham, jeg subscriber ham også. Han er pink sjov. Så se på Morten Mønster. Og så vil mig og han kan ellers blive rigtig glad. Han hedder, du kan også se på Morten Mønster ind på Facebook. Jeg ved bare ikke, hvad han hedder på Twitter. Mærkeligt. Og hvis I vil følge mig på Twitter, så hedder Jack Mellemrum Sejl. Så vi ses, når vi kommer tilbage med bøssesangen. Ej, men han er på syg. Psykisk syg. Så 3. Jeg døde lige. Ja. Nej, okay. Han blev skudt af en tank. Hvorfor? Mission. Det er så sødt for Jeg blev sprunget. det er bøssesangen med Jack og Ayman. Bare så I ved det. Ayman og Jack. Jack og Ayman. Ja, vi har stået. Nu Okay, skal vi i gang med den her video. 3, 2, 1. Nu. Hvis du er mega bøsse, skal du ringe til en psykolog Og spørg, om han vil hjælpe. Og hvis han siger nej til dig, så brud dog af og stik dog af. Du vil se mere end bruder, verdens bruder. Hvis den dag det bliver en morgen, og du tager den sidste brud. Jeg vil gerne sige noget til hele verden. Du så er det lort. Jeg vil gerne sige, jeg vil før lige vi begynder med det der lort. Så vil jeg gerne sige, Vi er bedste venner. ja, okay. Og vi skal i gang. Okay. Den idé, som der fik os til at lave den sang, det var 3. A. Den Ayman-klasse, jeg går i 3. B på Næsby skole. Det var den, der sagde, hvornår laver vi nye videoer. Det er fordi, jeg ved faktisk ikke, hvorfor. De bliver ved med at råde og sige, du er sådan en lort. Ja, en kæmpe lort. Og de siger, bøsse! Så, tak 3. A. Og hej. Hej alle sammen, jeg skal lige lave lidt sjov med Jack. Okay. Med boksehandsker. Yeah. Så skal det bokses. Ej, hvor er du? Vi skal begynde videoen. Ja. Den er begyndt. Okay. Nå, jeg kom til at starte med den ikke på sådan. Okay. Velkommen til Bøsser-sangen med Jack og Ayman. Ayman, jeg ved ikke, hvor han er. Så jeg tror, jeg bliver det selv. Så er du fandme med i kærester-tid. Mikkel Kessler her. Fuck you. Okay. Vi ses.